skal huske at snakke højt og tydeligt, Lasse. Ja, Jan. Ja! Fuck, der er spil med det inde under. Fuck, det er ulækkert. Det er fint. Er den ikke fucking skæv? Du er fucking skæv. Din mor skal. Lasse, introducer os. Ja. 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 Nej. Nu er det, der sidder over til højre. Fedt dig. Vi skal spise nogle jelly beans. Hvem er vi? Det ved jeg da ikke. Det er Dan, eller... Et eller andet. Jeg har folk kender på min kanal, som hedder Dulle. Kender vi. Jeg ved ikke, Ja. du er den eneste, Og så Jeg er den eneste, der gør. Martin som... er fisk på YouTube. Mig, der slår CSS. Okay, ikke fik af. Er det ikke rigtigt, Brian? Jo. Godt. Skal jeg nok have rundt hovedet. Hvad vi skal? Ja, vi skal spise nogle af de her Bum. bønner. Bum. Vi siger det jo. Hvad er det, de hedder? Du skal... Jeg har sagt det her jelly beans 3 gange nu. 3 gange! Ja, jeg er 3 gange nu. 7 years. Vi starter med den brune. Og han har ikke engang styr på det, så jeg har her ved smag. Skal vi ikke bare æde den? I want a gangster bitch, yo. Ja, Vis den. vi skal se. Ned med den. Æd den. Det smager godt. Det gør min også. Den smager bare godt. Det smager det der klamme saft, der. Ja, det der fucking cool. Ja, som ikke engang smager godt, det sådan. Det er fordi, det er Det smager lige meget. Hvad skal du så tage? Nu har jeg valgt. Vi tager den, hvor der er tulespil. Fik snyd. Det er jo dig, der delte dem op. Det er lige meget. Og jeg ved godt, hvad den kan smage. Hvad Den kan kan den smage hindbær og tandpasta. Ingenting, der er tosset. Nej. Sådan han er gået i gang. Han gider ikke den. Tandpasta! Yes! Hindbær. Hindbær. Tandpasta. Ja. Sygt. Eller hvad? Det kan enten smage af hindbær, Det er eller fedt. noget, der ligner hindbær. herpes. Herpes. Men smager lort. Min smager godt. Min smager underlig. Min smager af sådan noget fucked up tyggegummi. Ja, og her. Den er helt vildt underlig, ikke? Tutti frutti. Den smager det. Jeg ved det ikke. Er tutti frutti ikke alt med lort? Jeg ved det. Tutti frutti. Tutti frutti. Jeg ved det. Tutti frutti. Dan, du bestemmer Jeg godt. ved det. Den her. Ja, vi tager en røde. Røg. Menstruation. Jeg er bedre den. Eller blå. Lort. Min smager fin. Nej. Smager for god. Min smager... Eller ged. Det står der vist ikke noget om mig. Nej. Noget, de har glemt. Min smager sær. Min smager lort. Min smager bare okay. Kunne de det? Ja. Lad os tage den her. Prikket. Det er din grønne. Den prikkede grønne. Ja. Og min, den er... Smager den af æble? Eller junk? Jeg tror faktisk, det er saft, det er. Ja, det smager junk. Altså bare fedt. Bær eller snot? Og du æder den bare med sådan snot? Ja, jeg tror, det var pære, jeg fik. Nå, ja. Jo, Jeg fik færden. jeg fik melet Det pære. var snot. Jeg har lige spist en pussy, mand. Skal vi ikke bare tage en lyd? Jeg vil ikke vide, hvad der er. Sæd. Sæd eller Du skal ikke sige. Du skal sige over. lad os bare æde den. Jeg har faktisk Er det ævle? Snart. Snart. Nej. Så du er kun 10, faktisk. måske. Vaniljepest, tror jeg. Vaniljepis, jeg har bare fået vanilje. Vanilje. Min smager ikke noget.
Og så hvor du købte de rigtige bum. Det er fast Altså, på. det er jelly beans. Ikke beanbars. Det er ikke det samme. Er det ikke? Don't you know your candy, man? Nej, så er den lyserød. Den taler til mig. Altså, den helt... Nå. Den har sådan en Den er hudfarvet. smagen, den er jøde. Og den. Den er hudfarvet. Nej, den smager jøde, når den. Det. Der har sådan en lille tot der. Ah, det smager pinbar. Hvorfor et den? Vi skal sidde og snakke om at studere den og... Æd den. Smag hindbær, hold kæft, det er jo lorteklumpen det her. Den smager hindbær. Jeg tror ikke, der er så mange øver herinde. Nej, så bare tage den grønne. Det kan jeg være græs. Det har jeg nok ikke. Der er heller ikke noget øv der. Jo, Det er ikke sjovt. skal vi tage den her? Okay. Som er lilla. Hvis man nogensinde har haft billede på det. Der er ingen lille. Jo, der! Det er bare ikke lille. Skal jeg æde? Det er sgu da lilla. Lille. Eller grå. Jeg ved det ikke. Æd den! Gammel lilla. Æd den bare. Den smager ikke rigtig af noget på overfladen. Det gør ingen af dem. De er alle sammen et lort. Eller... Det er jo noget røv, hvis det smager godt, jo. Det skal være sådan... Brækker sig. Så man brækker sig. Brækker sig. Tutti frutti. Butti butti. Den er lang. Jeg Det er vil videre jød. det. Det er jøden. Nej, han siger. Jo, æd den. De smager alle sammen sødt. Det smager Men godt. spyttet. Åh! Så det er. Ja. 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 Hvad laver du? Nø! Fester. Hvad skal vi tage? Go. Banana. Banan... Nej, skal vi ikke tage den? Jo, okay. Vi tager den! Du vil prøve. Jeg æder dem bare. Jeg har ingen et. Ja, den har jeg lavet. Banana. Ad. Kan du ikke lide banan? Jeg smager banan. Kan du ikke lide banan? Det er min. Det smager ikke banan. I'm gonna peel your skin off like a banana. Så er den sidste, den er orange, så hvad kan den smage af? Appelsin, tror jeg. Ah, Sig trutti frutti. Jeg ved det ikke. Trutti frutti. Hvorfor er de kedelige? Fuck noget sygt slik, Lasse. vi skal smage det der beanbars, når det kommer. Hvor kommer det? Det ved jeg. Vi skal først den. Selv at stå. Hvornår kommer det så? Jeg bestiller det, når Ja, jeg jeg kommer, hentet når jeg har fået det. Vi har faktisk... Det fatter jeg ikke. Nej, det gør han ikke. Jeg ved det. det. Jeg henter det, når jeg har bestilt det. Lasse vil gerne takke af. Der. Sig farvel. Nu. Så fik mig den nærmest. Så... Du smager dog højt! Så... Er vi done? Ja. Sig du farvel! Kan du rejse dig? Nej! Jeg vil ikke have den inde. Nej. Sig Ja, fordi farvel. jeg ville have min første halvtimes Sig video. farvel. Nej. Sig farvel, Lasse. Hvorfor fik vi ikke noget, der smagte lort? Bruger vi det som bold? Hvorfor fik vi ikke noget, der smagte lort? Det er sjovt. Det er skægt. Jeg har hygget mig. Mine! Nej, Jo! glem det. Sådan Ses. lige pludselig. Niks. Jo. Super. Farvel. Mine. Nej. Kom så, Dan. Sig farvel. Så smadrer vi dig. Smadrer. Stop det. Sus jer selv. Så jeg skulle æde en hel håndfuld. For jeg tabte, du. Og den der tabte skulle jeg æde en hel håndfuld. Står du filmer dig selv? Ja. Skal jeg æde en hel Det håndfuld? er underligt. Filmer den nu? Ja. Hvor fanden er kameraet? Øverst. Med det sorte. Den er her. Der er en af dem. Hallo? Oj, Åh. overfor. Nej.
Hallo, gider ikke godt lige? Nej, det er nabodatteren. Hallo. Hallo, hold nu kæft. Prøv lige at slappe af med dine briller. Prøv at lade det ned i den bil der. Hallo? Ja, den er stoppet nu, ikke? Nej, den er jo ikke. Hvorfor? Der er sådan en kæmpe flænge i din skærm. Det er det